diary pages of our histories. When you come back to me, forever we will be on the edge of the sea. Der er masser at vælge imellem. Hvem er det, du hende Karsten der fra Thailand? Eller Kina? Nej, Kina. Hende har I slet ikke hørt noget om. Der er jo handling, som er en typisk Hvad fanden tror du lige, du har gang i? Det kan kraftedeme ikke passe, du sidder her igen. Har du fuldstændig glemt vores aftale? Jeg ved det. Måske. Nu husker du bare min søsters bryllup i morgen. Budolfi Kirke kl. 10. Det er sidste chance. Altså, jeg er sgu nok nødt til at gå hjem nu, ikke også? Ja, en til. En til. Det går sgu ikke. Altså. Jeg giver sgu. Jeg giver. Så kun en. En til. Jeg hører sådan en. Hallo? Ja, jeg er ved kirken. Ja, selvfølgelig. Ja, vi ses. Hej.